Boys and girls, træningen er netop overstået her i My Team Serien. Vi har 3k ressourcepoint nu, hvilket er perfekt, fordi vi skal virkelig bare opgradere bilen så meget som vi overhovedet kan. Bag mit webcam her, der står Antonio Giovinazzi, som er vores nye second driver, som vi simpelthen har fået købt. Vi har skiftet Artem Maklov ud. Han ligger altid sidst eller anden sidst i løbende, men vi har fået udviklet vores Zero Rewinds Racer. Og vi er altså ikke den dårligste bil i feltet længere. Og vi kan godt følge med. Vi ligger faktisk som... altså, der er en 4 hold, vi ligger over lige pt. Vi er ikke bundholdet længere. Vi kan godt konkurrere om de midterste placeringer. Og vi skal køre Italien i dag. Og jeg håber på det første løb, hvor min nye second driver, Antonio Giovinazzi fra Italien... Det er hans hjemmebane. Vi kører Italien. Vi har købt Antonio Giovinazzi som second driver. Det er hans hjemmebane. Der er muligheder for point i dag, det mener jeg. Vi har masser af sponsorer. Vi har en sponsor, som vil have, at vi får en top 10 placering. Vi har en sponsor, som vil have, at vi i hvert fald får et point med hjem. Og det kræver bare en top 10 placering. For en af os, det kan også være ham, der får en top 10 og får et point. Så det er rigtig fedt. Det er Italien. Jeg vandt Italien i My Driver. Så jeg er fuldstændig klar over, hvordan den hænger sammen. Jeg vandt den i My Driver. Så jeg, og jeg har næsten lige spillet den i My Driver. Så jeg har en okay opfattelse af, hvordan banen fungerer. Jeg kan godt lide den. Og Giovinazzi, min second driver, har hjemmebane. Det har jeg vist sagt en 27 gange, men det er bare stort, fordi de kører bedre på hjemmebane. Selvfølgelig gør de det, fordi de er dem, der kender banen bedst. Så jeg er meget excited. Der skal være point på kontoen i dag. Det kunne være fedt, hvis vi begge to kom i nærheden af top 10, men nu må vi se, hvor meget jeg kan forvente. Om jeg forventer for meget af Giovinazzi. Han er jo ikke ligefrem den bedste, men på hans hjemmebane, det er en fed debut at få på hjemmebane for et nyt hold. Fordi så kan han virkelig vise sig frem. Der kommer vi over målstregen. Og jeg elsker den bane her. Det her sted her, oppe i den her chikane, det er faktisk et sted, jeg plejer godt kan lide at angribe lidt. Lige at angribe her i chikanen. Og jeg skal lige vende mig til det her, det ikke er en Red Bull-bil. Hold da op, den plejer jeg godt nok at... En Red Bull-racer, den plejer bare at brage ind over den der chikane med. Jeg ved ikke, hvor meget fart, men den her kører selvfølgelig ikke lige så hurtigt. Det skal jeg lige vende mig til. Okay, det er altid sådan, når man lige har spillet My Driver i en Red Bull-bil, og så kommer ind i den her, så skal man lige vende sig til, at... Åh, men du behøver ikke bremse så tidligt, fordi du kører ikke så hurtigt og så videre. Og, ja. Og se der, jeg er ikke engang tæt på at ramme gruset, fordi jeg har ikke ret meget fart på. Jeg er vant til, jeg bremser bare ligesom jeg gør i Red Bull-bilen, men jeg kan vist godt bremse lidt senere, fordi den har ikke så meget fart på. Norris sætter hurtigst omgangstid. Jeg vil gerne se Giovinazzi med samme overskrift. Nej, det kommer ikke til at ske. Men altså, han må køre godt. Jeg håber på en top 10 for ham. Jeg håber på en top 10 for os begge to. Men nu må vi se. Kommer ind i den her zone, som jeg plejer, og kunne give sådan okay gas i. Finagtig. Wop. Fint. Ikke verdens bedste lap, jeg sætter her, men okay. Det er okay startlap her. Det er one shot, så jeg får ikke flere forsøg end den her. Men jeg synes, det er okay. Ikke noget vanvittigt, men det er sådan okay. Ja, kommer lige bredt nok der, men fint nok. Ricardo sætter hurtigste lap time. Lad os prøve at se her. Bum. Hvad sætter vi? En P5. En P5. Vi har vel ikke nok benzin til at køre en mere. Jeg ved godt, at den siger one shot, men vi har ikke nok bender til at køre en mere. Har vi det? Vi har ikke nok bender til at køre en mere. Har vi det? Er det ikke noget med, at jeg skal bruge de her dæk i løbet også? Så det er åndssvagt at slide dem mere end nødvendigt. Det tror jeg faktisk, det er. Jeg tror faktisk, det er åndssvagt, det jeg gør. Og der er de der park firm rules, er det ikke noget, men så skal man bruge de her dæk i løbet også, jeg ved det ikke. Nu går jeg efter den. Jeg ved ikke, om vi har nok benzin til at køre, når vi har valgt one shot. Men nu går vi efter den. Den her lap, den bliver også meget hurtigere. Hvis jeg har nok brændstof til at køre den, så bliver den her lap meget hurtigere. Okay, vi har en lap brændstof tilbage, så det kan vi sagtens. Jeg er 600 millisekunder hurtigere. Jeg er over et halvt sekund hurtigere, end jeg var i min første lap. Det er det, jeg mener. Den her er meget hurtigere. Meget hurtigere. Halv sekund stadigvæk hurtigere. I kan også se, hvordan jeg henter ham foran os. Jeg er et halvt sekund hurtigere end min sidste omgangstid. Jeg skal bare lige have et klassesving her, så er den der. Og det får jeg. Ja. Halv sekund hurtigere her. Det er fint, vi lige får barberet et halvt sekund af vores tid her. Det er så fint, vi lige får barberet et halvt sekund af vores tid, fordi så... Jeg var allerede faldet ned på en 7. plads efter min initielle 5. plads, så vi ville ryge meget længere ned, hvis ikke vi satte en bedre tid. Nu må vi se, hvor højt vi kan blive placeret. Vi satte en lidt bedre tid. Vi ligger 4 lige nu. Men igen, Så bliver vi skubbet ned til en femte. Men bare vi bliver inden for en... Okay, det skræmmer mig lidt. Jeg kan ikke se Giovinazzi noget sted her på hans hjemmebane. Det er lidt træls. Giovinazzi. Jo, han lige sidst. What the actual balls in the mouth. Lå han sidst. Let's review our top 3 today. Bottas, Perez, and that was an exciting race. Vil du holde din? How do you think this team will be feeling after that result? Hvorfor ligger han sidst? Great. Well, that's everything. Jeg ved godt, at han skal vende sig til en ny bil og sådan noget. Men han er meget bedre end Maklov. Han har meget højere driver rating. Hvorfor ligger du sidst? Altså, der er ingen, der fatter noget. Er du okay, Giovinazzi? Har du prøvet at køre en bil før? Det håber jeg lidt. Det er derfor, jeg ansatte dig i hvert fald. For det havde Maklov tydeligvis ikke. Om for satan. Er det fordi, at han lige skal vende sig til bilen, eller hvad? Fordi det der er helt skrald. Jamen sidst på hans hjemmebane. Og så ligger han sidst. Hvordan? Det giver jo ikke, mening. Okay, hvad siger vi her? Vi starter på soft og så mediums ind i lap 6. Okay, got it. Lad os bare køre det. Det er så fint. Det gør vi bare. Ja. Men Giovinazzi, jeg kan næsten ikke håndtere dig. Det ved jeg ikke, om du lige kan fatte. Men for helvede. Ja, men jeg har brugt så mange penge på ingenting. Det er en skuffelse på skuffelse, det her. Jeg har lige kørt My Driver, hvor jeg... fandme blev straffet på det ene og det andet, men vi får en god start her. Vi bliver jordet op i, og... men hvad skal jeg gøre? Nå, vi får en advarsel for at kollidere. Nå, hvor sjovt. Nå, det havde jeg ikke regnet med. Det her løb, det er et rigtigt lortløb. Men jeg er ikke i godt humør lige nu. Det er jeg bare ikke. Jeg er ikke i godt humør nu, jo. For det er... Ja, jeg kan jo ikke nå at gøre noget her. Prøv lige... Ja, restart, tak. Hvad fanden? Jeg forstår godt, I kører hurtigere end mig, men kan I lade være med at køre op i mig, når I kører hurtigere end mig? Jeg hader simpelthen. Altså alt lige nu. Vi får en glimrende start, hvor vi kommer op her i midten. Måske vi skal lægge os lidt ud til siden igen, uden der er andre, der ligger der. Ja, Vettel, han kommer ind her og ligger der, og han kører ind i mig. Han har det bare for sindssygt. Jamen Vettel, slap nu. Hvorfor får jeg en advarsel? Jeg bliver kørt op i Vettel. Jeg kan ikke det her. Jeg er for triggeret til at spille det spil her. Hvorfor spiller jeg stadigvæk det spil her? Jeg kan ikke. Jeg ligger lige midt i alting, og jeg kan simpelthen ikke... Hvis jeg bremser for tidligt, så jorder de op i mig. Bremser jeg for sent, så jorder jeg op i dem. Jeg kan jo ikke se den røde streg, fordi der er så mange biler, der fandme kører vejen. Okay, sindssyg start, jeg får den her gang. Jeg smadrer bare op foran Norris her. Ligger mig helt ud i siden. Der er ikke andre, der kan ligge herude, det tror jeg ikke på. Bremser i perfekt tid den her gang. Jeg prøver at se, om jeg kan etablere en position her. Ja, vi har... Hold da ferie, vi har en Ferrari her, som er lidt sur. Hold da ferie, han er meget sur, ham i Ferrari'en her, det er Leclerc. I don't think so, Leclerc. Det her, det er ikke over. Leclerc, han kører ud på banen for ligesom at skubbe mig væk. Okay, spændende, Leclerc. Han kører simpelthen ud på banen efter mig. Du kan ikke være der, du kan ikke være her, Leclerc. Det kan du ikke. Det vil jeg lige glemme. Du kan ikke være der. Nu laver jeg et kongesving, og så er du over alle bjerge, Leclerc. Så er du væk. Kan du se der? Så er du væk. Væk, Leclerc. Okay, jeg har aldrig haft så kaotisk en start på et løb før. Hvad ligger vi? Nummer 7. Fint nok. Hvad med Giovinazzi? Nå, men han ligger jo nok bare på en sidste plads og sutter, det ved alle. Ja, der er jo robotblæk. Jamen, jeg er så triggered. Og så bliver jeg kørt ind i. Leclerc. Jeg har aldrig kørt så rodet et løb i Formel 1 før. Det her, det er det mest rodet løb, jeg nogensinde har kørt. Ever. Det er helt vildt. Og Leclerc, han er bare ude efter, altså, struben på mig. Han er Han er sådan en vampyr, der bare har lyst til at bide sig fast i struben af mig. Han er virkelig sur på mig, Leclerc. Han ligger bare i sin Ferrari og tænker, dø. Jeg er bange for, at han faktisk kommer til at ligge lige her i røven af mig. Og jeg kan ikke gøre så meget ved det. Ej, han bliver sgu måske selv angrebet af Sonoda her, eller sker der? Nej. Okay, de ligger også og kæmper lidt op foran Ferrari'en. Den er, jeg har overtake til, men Ferrari'en er bare hurtigere end jeg. Jeg kan intet gøre her. Ferrari'en er bare hurtigere. Jeg kan ikke gøre noget. Lige ved at skyde op i røven af Sainz der. Hans makker. Jeg ligger lige i Ferrari-hullet her. Det er ikke ligefrem, fordi jeg synes, det er så hyggeligt igen. Men jeg har fandme Ferrari både foran mig og bagved mig. Der er ren sandwich her. Hold da op, jeg rammer den her chikane lort. Åh gud, jeg er presset. Jeg er en pressemag. And there we go. Let's get racing. Men Ferrari'en er bare langt hurtigere end min bil. Altså, jeg kan simpelthen ikke gøre noget på de lange stykker. Der henter han mig bare hver gang. Og det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Og lige til at skyde en lille smule over kanteren der. Whatever. Altså, selv med overtake, der vil han bare hente mig. Okay. Men altså, 7. plads, det er jo sindssygt godt. Alt der hedder top 10, det er jo en kæmpe win for os. Så altså, vi er jo glade. Jeg tror så heller ikke, vi får lov til at beholde den her 7. plads. Men vi er meget glade. Ja. Leclerc, han er tæt nok på til at have DRS, og vi har lige nøjagtigt ikke DRS på Sainz, så lidt spændende at se, hvordan den her lap kommer til at udvikle sig, fordi at... okay, nu har vi faktisk DRS på Sainz. Vi hentede ham lidt den chikane der. Nu har vi DRS på Sainz. God chikane for os der. Når vi kommer ind i en DRS-zone her, så har vi altså DRS på Sainz, men Leclerc, han har også DRS lige nøjagtigt bag ved os. Ligger og kæmper noget heroppe, vil jeg sige. Hold da op. Optrækket der fra Ferrari'en. Han angriber Ricardo. Og det her, det er en gylden mulighed for mig. Fordi der er tit muligheder for at komme og overhale bagfra, når de kæmper side om side. Det her, det kan være en mulighed for mig, faktisk. Jeg har DRS. Jeg har Leclerc også. Og han ligger rigtig tæt på mig. Okay, jeg håber virkelig, Sainz og Ricardo, de bliver ved med at kæmpe her. Det kunne være en kæmpe mulighed for mig. Jeg kommer desværre meget bagud i den chikane der. Så har vi problemet med Leclerc bag ved os. Jeg tror ikke, jeg skal drømme for meget om en 6. plads. Jeg tror bare, jeg skal gøre alt, hvad jeg kan for at holde min 7. plads i live. Jeg tror sgu mere, det er der, vi er. Jeg har ikke ret meget overtake. Og så har jeg en meget sur mand bag ved mig, der hedder Leclerc. Jeg har DRS. Jeg kan ikke holde Leclerc her. Jeg trækker lidt ud. Og Leclerc, han overhaler, som om det var det nemmeste i verden. Og så skal jeg med lov for, at Leclerc, han bare hygger sig her. Vi kører ham af banen og bare hygger for sindssygt her. Helt sikkert. Jeg ved ikke, om I kan mærke det, men jeg er lidt triggeret. Jeg er ikke voldsomt triggeret. Jeg kunne måske godt have brugt lidt mere søvn i nat eller et eller andet. Jeg ved ikke, altså måske lidt triggeret. Ikke mega triggeret, men lidt triggeret. Hvorfor er det egentlig, at der er en ny strategi? Har jeg allerede smadret noget, eller hvad? Jeg har da ikke kørt ind i nogen, har jeg det? Men Leclerc kommer jeg i hvert fald til at køre ind i lige om lidt. Meget. Meget endda, Leclerc. Jeg tror ikke, du fatter, hvor meget jeg vil køre ind i dig. Jeg har faktisk tænkt mig at køre dig af banen, Leclerc. Jamen, det kan jeg ikke lige så sige det, Leclerc. Og så kommer Tsunoda kraftedeme også og vil lege med. Jamen, jeg beklager, Leclerc, men her kan jeg altså godt ligge. Ja, og det er jeg ked af, men det kan jeg. Jeg kan sagtens være der. Lige smuthullet. Boom! Clean. Brilliant. Nice move. De siger brilliant til mig. De elsker mig. Og de spurgte sgu da om en ny pitstrategi. My bad. Er jeg okay? My bad. De spurgte om en ny pitstrategi, og Johnny til Jesus, han fattede ikke lige noget. Men who cares? Yikes. Okay. Okay, nu fik jeg ikke lige at se, hvad den der pitstrategi gik ud på. Har jeg smadret min frontving, eller hvad er der sket? Alright. Vi har ikke DRS på Sainz. Leclerc, han har lige nøjagtigt ikke DRS på os. Men han henter os alligevel, fordi Ferrari'en er hurtigere. Alright. Så der, hvor vi skal vinde tid, det er faktisk i svingene og i chikanerne. Man skulle ikke tro det, men det er faktisk der, jeg vinder tid. Det er i svingene og chikanerne. Okay, man skulle ikke tro det, fordi at... Man skulle ikke tro det, men det er der, jeg er hurtigst. Kan I se det? Det er der, jeg simpelthen er hurtigst. Det er i svingene og i chikanerne. Tjek din mor for en ny strategy option. Hvad er det, I vil her? I lap 8 først. Det kan vi godt sige. Confirmed. Så jeg skal bokse i lap 8. Det kan vi godt sige. Er det fordi jeg simpelthen har passet så godt på de her skøjter? Okay, gap ahead is 1.9 seconds. Okay, det var en rigtig lortechikane det der. Men vi beholder simpelthen vores 7. plads, hvilket er rigtig flot. Det kan jeg lige så sige, det er det. Alle ved det. Det er meget flot. Det skal være ærlig og rose mig selv. Det er flot. Det var ikke så flot til gengæld. Men who cares? Regn! Regn! Oh my god, det kan ikke være godt. Kommer der regn nu? I Italien! Det kan ikke passe! Hvad fanden? Okay, vi vil være halvvejs her, og vi kan ikke holde den her 7. plads længere. Altså Leclerc, han æder sig ind på os. Vi har ikke ret meget overtake her til langsiden. Og så kommer der til at ske rigtig nasty ting her. Og det er Leclerc, som kommer med et angreb nu. Han har DRS. Han har mere overtake, end vi har. Det må han have. Og vi kan ikke stoppe det. Vi kan ikke stoppe det. Han blæser forbi os, og det er fair. Hvad fanden? Okay, super. Amen for os. Amen gud. Er der flere, der har lyst til at overhale? Ja, det er der faktisk. Super fedt. Det kan du tro, jeg kan. I can win that place back. Okay, mens man nyser, det er altid svært. Jeg ved, at Formel 1 altså, kører egentlig gør, når de nyser. Det må være lidt farligt. Prøv at tænke, jeg skulle nyse som Formel 1 kører. Jeg kører som et hul i jorden, mand. Som en blød hat. Jeg kører som en... Okay. Slap af. Sonoda er hernede med mat her. Skal jeg lov for. Hvad så der? Der er sgu ikke noget corner cutting. Hvad? Åh, ikke det mindste. Jeg kunne ikke se noget. Okay, så den top 10 placering, vi gik efter i dag, den er ved at smuldre. Vi får også et angreb her på en inderside. Og vi vælger at køre i pit her. Fordi at... der bliver nødt til at ske et eller andet. Jeg fatter ingenting. Vores oprindelige strategi, det var i lap 6. Nu gør vi det i 7. De spurgte om 8. Men ved du hvad? Vi skal også have en ny frontving på, og alt er bare super duper. Vi ligger på en sidste plads. Jeg hader det her spil. Jeg hader alt ved det. Det passer ikke. Jeg kan rigtig godt lide det. Men det kan være så frustrerende, når ikke man fatter noget. Så frustrerende! Og det kan være lige så fedt, når det går godt. Jamen, slap af. Lige så fedt kan det være, når det går godt, men... Jeg har bare lige spillet My Driver, hvor jeg fik sådan en latterlig safety car penalty. Og smed det løb. Og kom ned på en sidste plads. Og nu ligger jeg på en sidste plads igen. Det er lidt rough. Og jeg kører jo ikke lige så hurtigt på mediums. Så jeg kommer nok ikke til at hente nogen heller. Medmindre man kan håbe, at deres greb sådan er ved at smuldre så meget, at jeg godt kan følge med. Jeg synes i hvert fald, grebet er fint på dem her. Nu har jeg så også en frontving, der ikke er i stykker. Det kan også være, at det hjælper lidt. Men 14 sekunder bagud er jeg altså. And increasing. 14 sekunder and counting. Så, og gæt hvem der ligger allersidst, som jeg er ved at køre ind nu. Det er Giovinazzi. Amen for helvede. Antonio is coming in for a stop. Det er virkelig frustrerende, at man køber en ny driver, som skulle forestille at være bedre. Han er meget bedre på rating. Det er hans hjemmebane, og så ligger han bare dead last. Dead last. Det er for sindssygt. Okay, vi ligger 19 nu. Ikke noget voldsomt. Bagved Alonso. Fernando 360 no-scope Alonso. Så jeg, han lavede 360 no-scope i weekendens Grand Prix, det var ret sindssygt. Okay. Altså, det er slet ikke overløbet endnu. Det er det virkelig ikke, men jeg føler sgu, den bliver lidt rough. Jeg føler i hvert fald ikke, der bliver noget som helst med noget top 10-placering. Slet ikke efter, vi fik skiftet den der frontving der. Frontvingen der, det var ligesom det sidste søm i kisen, der ødelagde det her løb. Vi kommer sgu lidt hjem med en skuffelse i rygsækken. Det er vist det eneste, vi kan sige. Nu må vi lige se, når de sidste pitter, om vi kan være i nærheden af en top 10. Jeg tror det dog ikke. Ikke med den der frontving. Det skulle faktisk ikke undre mig, hvis alle nærmest har pittet, og jeg bare ligger på den 19. plads. Hold da fedt. Ej, jeg håber 14-15, men nu må vi lige se. Nu må vi lige se. Det var ikke så godt med den frontving der. Okay, faktisk fint sving. Ja, okay. Der er vel også nogen, der pitter den her gang. Ja, det er der. De pitter stille og roligt. Og der kommer en masse her. Faktisk en masse placeringer. Og det bliver lige nok en 14. eller hvad? 15. Det er... Altså, jeg nævner det selv. Jeg snakkede om 14. pladsen. Fordi så havde man måske lidt håb for at kunne køre en top 10 ind. Og vi kommer ud her. Eller de kommer ud. På en 14. plads lige foran mig. Spørgsmålet er, om alle har pittet nu, eller om vi kan få et par placeringer mere. Men det er altså Stroll, vi ligger bagved her. Og der rammer vi svinget rigtig flot, vil jeg faktisk sige. Det var en god chikane fra os. En rigtig god chikane. Det kan vi være stolte af det der. Der er simpelthen ikke noget galt der. Det er bare super duper. Okay, lidt bedre. Lad os se. Räikkönen ligger bare der og går godt den af. Virker umiddelbart noget sur. Det skal han have lov til. Yikes. Okay. Vi har DRS, vi har overtake. Vi kan simpelthen ikke følge med. Vi kan sgu ikke følge med. Det er sindssygt. Men de kører lidt i en cluster heroppe. De kører og angriber hinanden lidt. Det kan godt blive vores fordel her. Vi ligger og presser hinanden lidt. Vi kører lige bag Aston Martin, men den kører hurtigere end os. Vi kan ikke følge med den. Ej, nej. De ligger og kæmper for sygt heroppe, jo. Vi har altså virkelig fart på her. Hold nu ferie. Hold nu ferie. Kan vi ikke køre hurtigere end den? Vi har DRS. Har han DRS? Det har han. Wow. Blæser forbi os i Aston Martin meget hurtigere. Det der, det var ikke meningen. Hold nu kæft. Det var ikke meningen. Jeg ville trække ud, ikke også, for at tage en inderside. Og så det der sker, det er, at jeg trækker ud, og så torpederer jeg bare hele feltet. Hvad? Nå, det er fordi, der kommer nogen fra pitten her. Nej, okay, hvor sindssygt. Ej, prøv lige se, hvordan vi ligger her. Det er jo helt gagagt, det her. Jeg er den mest gakkede af dem alle sammen. Jeg gakker den hele af. Gokker og gakker. Lady gakker. Men det der sker her, jeg vil trække ud her for til indersiden, og så kan jeg se, at den er helt blokeret, fordi at folk de kommer fra pitlanen. Og så vælger jeg simpelthen bare at penetrere hele feltet. Bare OnlyFans ind igennem midten, ind igennem hullet i vaskemaskinen. Bare penetrere hele lortet. Lad os lige prøve det igen. Ja. Ja, helt clean overhaling. Jeg skal ikke spille det spil her i dag. Jeg er så tæt på bare at kaste min Xbox ud af vinduet og sige, nå, men så er det ligesom det. Så er det ligesom det. Fedt, så fik vi lige prøvet det i dag. Jeg er simpelthen for triggeret til at spille Formel 1 i dag. Jamen, det er simpelthen ikke spil, når man ikke fatter noget. Hvilket jo så faktisk vil sige, at jeg slet ikke må spille det nogensinde. Men der er så mange mennesker i det sving her, det er ikke til at være her. Det var... Ja, jamen bliv der endelig ved. Jamen bliv der endelig ved. Altså, det er ikke kun mig lige nu, skal det lige siges. Det er virkelig ikke kun mig. Jeg synes godt nok også, de er efter mig. Det her løb her. Det er det sidste gang. Det er det sidste gang, så race quitter. Det er det sidste gang. Jeg kan simpelthen ikke race... Engine off, engine off. Jamen, jeg sagde det. Og jeg mener det. Det her, det kan min psyke ikke holde til. Kan jeg ikke engang få lov til at køre ind i dem? Kan jeg ikke engang få lov til at køre ind i dem? Squad 5. Ah, men det er så godt. Zero Rewinds Racing er slet ikke en skamplet på på Formel 1 verdens historie. Så jeg blev disqualified, og lad os se vores nyindkøbte guldfugl Giovinazzi, som vi har brugt hele budgettet på. Lad os se, hvordan han lige får kørt et smukt løb ind her. Lad os se, om det skulle være en smuk sidsteplads. Giovinazzi, det skulle det vel aldrig være. Man ved aldrig. Er det en smuk sidsteplads? Nu er min Xbox også gået i stykker. Nu kan det ikke engang load spillet. Hvor lang tid skal det tage at load en disqualification? They ask you how you are, you just have to say that you're fine. And you're not really fine, but you just can't get into it because they would never... Mission failed. We'll get them next time. 3, 2, 1, det her er min outro. Hey, din mor er en gravko. Jeg har 5 kanaler. Følg dem alle sammen, ellers er du vist en spasser.